Nej, jeg gider ikke. Torben! Jeg gider ikke. Torben! Torben! Ja, Brian! Torben! Jeg bliver sur! Torben! Jeg bliver sur! Det er svært, hva' Torben? Ja, vi skal på morgentur, Brian. Det skal vi i hvert fald. Vi skal på morgentur nu, Brian. Ja. Og vi kan så stavle. Det gør jeg ham fedt. Helt sikkert, at vi skal på morgentur nu, Brian. Vi skal helt sikkert på morgentur. Det er morgenstød, ikke? Ja. Det er meget stødig. Det er egentlig også. Hvorfor stopper vi? Det ved jeg ikke, Torben. Vi skal en tur ind i skoven, drenge. Skal vi det? Ja. Som en slags piknik, eller hvad? En skovtur? Ja. Kom. Skovtur? Det er tosset. Skovtur? Der er 3 Torben! Vi kan ikke holde i hånden. Vi kan ikke komme væk. Han fik en idé. Der fik en idé. Hvad skal vi? Vi skal hold i røven, Torben! Det er så næsten, ja? Det er alt som om... Gem dig! Vi skal på skovtur. Så går I bare lige ned på knæ. Nej. Altså... Sådan der. Hvorfor er det så mørkt, Torben? Hvorfor er det mørkt? Jeg ved ikke, Torben.